Vælg dit dæk dig. Vælger du et dæk? Jaina versus Garrosh. You asked for it. Endelig går jeg først. I hvert fald okay god for det fik. I hope you like my invention. Nej, hallo. Ja, den er god nok, men det er ikke sådan noget, jeg kan bruge. Var det min tur? Ja. Bruger du warrior? Det har jeg ikke lagt mærke til. Fucking ulækkert, man. If you're sure. Wow. Vi skal stå lige. Skal vi det? Nej, det skal vi ikke. Ja, hvorfor ikke bare gøre det? Jeg gider ikke stå lige. Font. Nasuf. Nej! Please attack den, Nasuf. Åh nej, du skal ikke gøre det, jeg tror du vil gøre. Det gør du ikke. Fuck, jeg ønsker at have en legendary. Has charged while you have a weapon equipped. What the fuck? Wow, er du virkelig så klam? Er du virkelig så klam? Du er virkelig så klam, er du, mand. Jeg har ikke andet med. Fuck, jeg ønsker jeg fik den anden ting der. Nej, det mener du ikke, Nasut. Han er så OP om der. Fucking uden dig, mand. Okay, dig du skal. Lad være. Der kommer mit bedste kort. Ej, det kort kan jeg ikke lide. Du går. Mener du det? Jeg synes du er en kunde. Ej, der kom. You er kun. Nasuf. Jeg synes bare det var spild. Ja, det var det også. Du vil smadre mig. Og nu ligger du... Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke.
Det gør du ikke. Ej, Daniel, Det gør du ikke. hvor er det synd. Og den er charge. Og pludselig jeg kan angribe. Ej, hvor bliver det bare ikke bedre. Daniel. Daniel. Nej, for gay. Jeg kan ikke gøre andet. Du fucking... Lad nu være. Lad nu være. Yeti. Fucking Yeti. Yeti. Du skal tro på os to. Yeti. Jeg ved ikke hvad fuck den her gør. Dan, vi tager med, okay? Og så tager jeg ikke. Ja. Ikke tro, jeg ved hvad du er. Cleanse the sun well. Jeg ved ikke hvad fuck det er de har gjort. Lad nu være med det charge. Lad nu være med det armhår. Nej, det gør du fucking ikke, din hund. Ej, så redder du dig selv, mand. Du burde sikkert et andet. Jeg ved alligevel jeg taber. Daniel, nu er jeg fandme bare en kon. Lad nu være, men ikke town. Fuck du ja. nar, mand. Det er jeg sgu da ikke, jeg har ikke en kort næsten. Det mener du ikke. Nej, du er bare en kont. Nej, hvor er du en kont? Ej, hvor er det en sweaty ass kont, vi ser her, mand. Du kan... Hvorfor? Ej, det mener du. Okay. Lad nu være med det armor. Jeg kan ikke gøre andet, mand. Ej! Ej, du er bare en kont lige nu, mand. Silence som minion. Hvad gjorde jeg lige der? Jeg fjernede det mit fucking tårn. Hallo, fuck det ondt. Someone called. Nej, lad nu være med det, doktor. Jeg kan ikke gøre andet. Lad nu være. Ej, det er bare kontet, det der. Ej, du er bare en kont lige nu, mand. Fatter det simpelthen ikke, mand. Du bruger den ikke. Du bruger den ikke. Det gør du fucking ikke. Det mener jeg. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Lad nu være. Nej, lad være. Jeg kan ikke gøre andet. Jo, du kan. Fucking kontet det her. Jeg har tabt alligevel. Jeg kan ikke. Skal vi tage en med? Så vinder du jo. Nej, jeg tager et helt band af min. Fuck, jeg var heldig.